Tag syveren over. Syveren derovre, ja. Det er 13 og 7, vi skal være med. Jamen, det er også det, jeg gør. Men jeg kan se, de kører på den kant. Vi skal hjem, kom! Hej. Nå, han er derovre. Ej, han skal nok findes på et eller andet tidspunkt. Godt, Hoff! Vil I med ud og spise i aften? Skal vi spise i aften? Ja, også i aften. Skal vi på dem også i går? Vi skal ud og spise. Nej, vi spiser hjemme hos os. Vi står tæt på dem, kom drenge! Det er stadig fedt. Kan du så ikke lige skrive eller ringe til mor? Jeg skal nok på det. Jeg tænker også, at bedstefar gerne vil melde, og Rasmus også. Jeg ringer lige til bedstefar. Jeg kan godt lide det. Kom nu på den rigtige side! Nu skulle den gerne ringe. Så nu kan man se, at han tager telefonen. Drenge, husk, mød boldene, kæderne sammen, arbejd for hinanden, stød hurtigt op. Kom, hop, ud, hop, hop, Vi står på den anden side. Siger, Martin! Ja! Kom op, Albert! Kom igen, Lok. God idé. Godt løb, Lok. God bold, Albert. Kom igen. Ja, han vidste godt, han stod på den forkerte side. Han var ganske født. Ja, det skal han også. Kom, Niklas. Vi står rigtigt her, Rød. Vi står rigtig godt. Aggressiv, mand. Det er også selv. Der frem ind, Kent. Værs i gang! Sid tæt, sid tæt! Godt set, Danny. Godt set, Gerni. Så skal vi hjem! Kom nu, Rød! Det er det, vi snakker om. Returløb! Over af til højre. Nummer 6, han skal løbe de her. God bold, Rasmus. Det ser godt ud, drenge. Der var sådan. Videre, Rasmus! Var det så mange udbyder hver dag? Okay. Hvorfor spiller vi ikke med Vivo? Jeg underholder ham mere. Så får han iPad'en. Skal vi lige ringe til Mona og udvide og sige, at jeg tænker også bedstefar og Rasmus gerne vil. Albert er der! Albert er der! Godt løb, Arvi! Abi, fint nok, men vi skal bare lige... Kom igen, og smuldre, drenge. Godt arbejde, drenge. Godt, vi fortsætter. Det ser sgu fint ud, Rød. Godt, defensiv aktion. Abi, var klar! Godt ud. Godt, kom ind, Hoff.
Rolig, hvor den hjemme så. Ja, så rigtig Danny, mand. Vent. Danny, kom ud igen. God tid, Sigurd, god tid. Bakke! I to stop. Altså! Kom med, mand. Aggressiv, mand. Nej, det er godt, Mikkel. Nej, det er godt, Ej, virkelig stor sejt der. Det er lidt ved det. Jeg har en kammerat, der siger, ved du, hvornår der er offside? Så kommer jeg sådan en dommer og kommer med alle mulige teorier. Nej, der er dommeren fløjter. Så lad være med at komme med alle de lommeserier. Der er dommeren fløjter, så er der. Vi har en anden bold. Det der er den mindst hårde bold, vi har. Nej, det er ikke rigtigt. Det er da skide godt, de har det. Mod Østdjurs. Kom ud fra Djursland, ud fra Trustrup. På plads derinde, Rød! Bagerst herovre! Kom nu ind i den! Rolig, Abi! Kig tilbage! Så er det nu galt. Giv nu lige dommeren lov til at bestemme sig. Det så godt, du stod over og lige nede. Det var solskin derovre, ikke også? Men jeg kunne godt se, at farven var forkert på det, det var derovre. Det går nok bare lækker. Det ligger fint i dag. Hvad hedder det? Nanda Lakkekraft nede i spiser, tænker du også? Ja, tak. Hvis I har til. Rød, fokus på det handler om. Fodbold og ikke på bolde og dommer. Kom nu! Ja. Jeg tænker, at vi ikke spurgte op. Vi vil også gerne med. Ja. Okay, super. Vil du lige ringe til mor og sige, at Rasmus er bedst? Hvad er der nu? Og sådan lidt 100. Kom! Højre! Der er lige så mange meninger om bolde, som der spiller. Nogle gange så må dommeren tage beslutningen, ikke? Så er det, vi kører med. Jeg ved i hvert fald en ting. Men der er simpelthen ikke noget værre for en dommer med sådan noget kavlen frem og tilbage til. Vi er nu enige omkring bolden til starten, så skal vi igennem og køre med den. Selvfølgelig kan den blive flad undervejs. Præcis. Ja. Ud på plads, Albert. På plads, Rød, kom! Ej, det er tæt på. Skal vi bruge kartofler og rødkål? Skal vi bruge kartofler og rødkål? Det er det fedt. Skal vi så også have hvide kartofler? Alle mand, lidt mere fokus i afleveringerne, ikke også? Hele vejen rundt. Og du kører et par gange rundt, så vi lige får sikkerhed ind igen dernede. Okay, men må jeg ved... Vi spiller fint Rød ellers. Kom. Nej, ikke bøgerbold. Danny er god. Kom, Danny. Bevæg jer. Op, Danny. Kom. Op, Elene. Plads, Danny. Bold, Albert.
Godt arbejde op i net! Du kan bare lige skrive til mig, om I har det. Jeg har bare lige sætte på B365. God aggressivitet, Rød. Vi fortsætter. Også i det defensive. Kom så, vi skal sidde på dem. Tæt på dem, og de skal mærke, at vi er der. Klasse, Danny. Ideen var der, men det var ikke noget. Mere fart i afleveringen, når banen ikke er bedre, drenge, ikke også? Kom. Kom igen, boys. Det sættes fint ud derinde, Rød. Kom, vi fortsætter. Er godt? Kom. Rød! Danny! Rød! Med på, hop! Med på! Bold, Danny. Jeg skal nok være din vej. Altså, der får i hvert fald mellem. Altså, i forhold til, hvad der jeg har fået fint ved. Tag nu til dig, Rasmus. Vi skal lige forbi en eller anden butik, og så skal vi købe de der kyllingebøger til. Fordi ellers så kommer der bare til at gå alt for meget. Alt det jeg godt kan lide. Vi må ikke sige, hvad vi skal have. Nej, men det kan vi sagtens. Så derfor så skal jeg også lige have sådan en, for jeg også skal få en burger. Det kan vi sagtens gøre. Klasse, Ansel! Mål. Nå, det var det forkerte mål. Så det kunne være, at vi lige skulle få aftalt vores minigolftur. Ja. Det var da en god idé at gøre. Det var en god idé. Og Benjamin kommer nok hjem ved halv syv. Torsdag den 17. Ja, Timber og California starter begge to. Så jeg ikke faktisk køre det 5, 3, 2 eller noget. Så det er ikke så god en dag, men onsdag heller ikke, men de andre dage, det er... Jeg tror, det skal være i starten af ugen. Jeg tror også, skal eller noget med fodbold, eller jeg tror, det er sådan, måske på onsdag. Ja, okay. Ja, eller i hvert fald Mandag, tirsdag. Ja, det er de ja, måske søndag mandag eller noget, men det, jeg tror, det er i hvert fald noget af den stil. Der er ikke noget i den uge. Nej, jeg skal heller ikke. Hvad så må jeg lige huske det? Fordi jeg har et bælte. Ja. Jeg har sådan en hulkæv. Ja, så sidder mine bukser og hejser. Ja. Jamen, så skulle vi lige have den med. Det var også bare lige, nu har jeg også sagt det. Ja, det er jo godt. Den ligger faktisk hjemme på bordet. Ja, nej, jeg har fået lagt det. Den har ligget der en hel uge eller 14 dage. Så er der bare udsat. Når bolden kommer, jeg mener. Det var generelt, det var ikke kun her, Danny. Det var en 3-4 steder, ikke også? Ja, der er jeg enig med dig. Det var generelt, jeg siger, hvor vi skal møde boldene.
Den er ikke ude. Den var ude. God bold, Abi. Han er der igen. Ellers fin Albert. Han var der bare med det samme igen. Men bare vi skal så skal huske, og så skal det jo være reportage færdig. Kom igen, Abi. Jeg skal også gå god bold, eller skal? God løb, I laver derinde, Rød. Kom, bliv ved med det. Så tæt. Lad os bare få spillet bold til Sigurd, hvis der er det med pres. Kaster langt, husk det. Kunne du bare snakke sammen? Kom! Ryk! Klogt, Rød. Prøv at være helt over. Yes, hurtigere, gutter! Kom, du må gerne. Kom. Antonius. Nu bliver jeg være med her. Jeg fandt sådan en træningstrøje. Lidt mere aggressivt ind i dem igen, drenge. Kom nu! Anden del. Pas på, I bliver for passivt derinde. Fra live-filmet. Jeg tror faktisk, Benjamins kamp er live. Benjamin spillede mod Lasse i går. Ja, jamen det hørte jeg lige, ja. Lasse vandt lidt med et mål. Nå, okay. 21-20. Ja, okay. Ja. Havde han ellers fortjent Benjamin nu lige at få revanche? Ja, Det var vist en tæt kamp, tror jeg. Ja, hvis det var et mål. Det er jo fint. Det er jo fedt. Ja, det er rigtig fedt, ja. Sidder vi op i den, drenge? Ja. Det tror jeg bestemt. Er det ikke det? Det er jo et andet hold, det er jo Ja. Ej, det er et helt andet. Det er et helt andet hold. Det er et helt andet hold. Altså, hvis bare han kommer hjem og ikke er skadet, Benjamin, så er det vel en succes. Ja, det er godt nok. Ja. I blå knæ og... Godt arbejde, Rød! Se godt ud! og på det der punkt med at slå mig, så tror jeg altså, jeg er ret glad for jeres fløj. Så så man sig altså ikke ret meget. Altså, er hun tog en ordentlig tæsk i dag? Jeg tror, hun gad. Helt sådan noget. Hun tager nogle... Hun gad sådan 2 gange. Hun giver den nok også. Det så pludselig ved at være fløj, der står hun helt klart. Men det løber så også meget mere end de andre. Er det flot fodbold, Rød? Jeg mødte Tygo i dag. Det er godt. Den er taget!
Den er ikke længere. Den er ikke længere end den ene ende. Der er ikke noget at gøre. Nej, der er ikke noget at gøre. Jamen, der er ikke noget at gøre. Den er ikke længere. Den er simpelthen ikke længere. Sådan er det bare. Ah, ja. Så væk, Bent. Hey! Hey, Tobias! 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 Ja, Spilrød! Vi skal hjem, Rød, kom! Hold kæderne sammen, drenge. Spil lidt hurtigere, hvis vi kan. Lilleryg! Ja, Albert. Godt arbejde, Arvid. Hjælpe lok! Der er vi her. Hen! Lok! Lok! Ved det, lok! På plads, Rød! Kæderne sammen! Kom! Vi kører, vi kører, vi kører! Godt løb, Ansel! To mand mod dig, herovre! Hvad koster det i bødekassen, det der? Det må da koste et eller andet. Lasse Gerni! Ej, der er ikke noget. Der er ikke noget. Videre, videre, videre. Lille ryg. Han er hurtig. Så fik vi dem. Ja, vi fik dem nu. Har vi noget drik? Ja, her, bror. Kom nu, vand. Ja, kom ind til. Langsomt. Også dem her. Sigurd! Sådan, mand! Hvem spiller de imod? Mod Østjurs. De kommer ud fra Trostrup ud fra Djurs. Ja, okay, så ja. Ja, når de spiller nu heller ikke så ringe. Nej, det er... Det gør de faktisk ikke. De er ganske kompetente på det her. Ja. De tabte også den første kamp mod dem. Så. Okay, så ja. Nå, men der, de kan det. De kan noget jo. Kom, tæt. Det er fint, Arbi. Kom igen, Jo, kom igen. de er faktisk gode til at aflevere sin ende.
Ja, det er godt med, det Koncentration derinde, er godt med spillende fodbold. Ja, jamen det er nemlig det jo. Det er rigtig, ja, det er rigtig fint. Det her. De kaster langt, husk det, kom, den kommer. Er vi klar? Sigurd, ned hernede også. Kom. Der skal vi se. Træk. Der er en der med dig. Ryk. Der er en igen, Ryk. Så nu er nogen i mælde. Det er godt. Godt at gå til den, det er fint. I skal være klar derinde, hvis der kommer hurtigt. Kom nu ud. Herud, Sigurd, bag ved femmer. Kom nu frem og mød dig! Luftet ud i hvert fald. Fed gejst, du har derinde af, Lok. Det er godt. Kom. Nå, jeg har tabt den ene bil. Vi aner ikke, hvordan det er den, altså ikke den, jeg normalt bruger inde i kirken. Jeg forstår ikke, hvordan den kommer ud af buksen. Jeg ved faktisk ikke, hvor den er henne. Så vi mistede den ene, eller vores eneste nøgle til Elsen. Nå, for søren. Så vi er lige ved at finde ud af, hvad fanden vi lige gør for at få lavet den. Ja. Vi skal nok få lavet den. Det er værd til en bil, så der skal noget kodning og noget ting. Ja. Nå, jamen. Jeg kan bare undre sig over, hvor den er henne. Det er også været, at du går op lige pludselig et eller andet sted, ikke? Men det er altid træls, Ja, det er. når man går og tænker, Vi har lidt på fornemmelsen, skal ligge på med trikken. Det har været i alle mine sko og alle steder. Simpelthen ikke. Så lidt frem med dig. 3 meter sejt, så det... Vi skal også skubbe det frem. Skub, rød! Op i! Kom nu ikke offside, ikke offside. Så Elmer, det er nu det gælder. Det er nu vi vinder. Nej, 2-0 er den farligste føring, ved du. Hvad siger du? 2-0 er den farligste føring, er det ikke det, du siger? Så må I bare score et mål mere, jo. Ja. Det er ikke bare sådan der. Der er der ingen undskyldninger. Ej, det er også en sjov en, fordi jeg har hørt lige så mange hold, der har tabt med 1-0 eller 3-0 i virkeligheden. Men det er selvfølgelig rigtigt, før man 8-0, så er det relativt. Om vi bliver ved, Rød. Klasse, Danny. Godt, Rasmus.
Albert. Kom nu, Kent. Godt, Kent. Lille ryg, nu kommer 2 mand. Ja, det er godt. Skide klogt, Sigurd. Stærkt op i net. Spil fodbold, glem dommeren, han styrer det selv. Det er gult kort, men nu er der hvordan det er. Så skulle man 2 centimeter væk, så får gult kort. Klogt spillet, Rasmus. Godt spil, Gerni. Eller hvad med at diskutere? Kom nu, vi skal være klar, drenge. Tak, Jørgen. Hjælp lige Albert dernede, hvis der er, ellers så er vi med 13. Kom igen, Sigurd. Træning, onsdag, gør vi det? Gør vi det? Det er fandme i år. Godt med glidende. Endelig få skubbet det ud. Dommer, vi skifter næste gang. Kom så, Rasmus. Kom så, Rasmus. Dommer. Albert. Godt arbejde, den Albert. Hvad? Skal jeg sige mit navn? Ja, du skal sige mit navn. Ja. Jeg glider rundt. Gør du klar? Kom, gutter! Kom on!
det er sådan, Hvor lang tid skal du bruge? vi har fået, altså sådan, der var sådan Kan du bare lige tænke, når du er klar? breaking news England eller sådan noget. Så skulle man finde en tekst, man gerne vil skrive om, og så prøvede jeg at finde telefonen. Og så skal man så sådan, skrive om, hvad det er, den handler om. Første 10 minutter, der er intet, der fungerer. Kom hjem igen, kom nu! Kom nu, han skyder! Altså sådan, vores plan var at gå 10 kilometer, og så sådan så, vi kunne Varmer nu lige op. Kom Abi, kom nu igen Abi! Dommer næste gang! Hvorfor sparker han ikke bare nok på den? Dommer, vi skifter! Dommer! Dommer! Godt! Ansi, kom! Hvad hedder det? Lok! Offensiv midt! Dommer, skifter lige en gang mere! Godt! Han er lige om lidt. Rasmus! Rasmus! Spiller de ikke 45? Går cirka 5 minutter, så er der halvleg. Midt, offensiv midt. Abi, offensiv midt. Martin, du er helt alene, Martin. Kom med, Martin. Yes. Du kigger på resten. Så ser det. Martin. Tag ned. Kom, Martin. Kom, midt på. Tak, Lord. Rolig. Kom, venstre, Sylvester. Godt der. Simon er der. Kom nu mod bolden! Mindst var det ikke en Benjamin-video? Vinder, spiller fandme dårligt.
Det var taktisk, at jeg gik ud i det. Så var fået gul kort, tror jeg. Nu er du på grænsen til det. Ja, det var det vist lige. Okay. Ja, så er det meget godt at komme ud og gasse lidt af. Jeg kan godt mærke på det hele, at hvis ikke jeg gik ud, så fik jeg ikke kort. Stærkt op i net! På plads, kom, den kommer nu! Ryk! Kom igen, Sylvester, kom! Kom derind, der er ingen sidde tæt. Kom. Luk helt tæt på ham der, luk. Godt kendt. Kom over. Op og modstand. Tilbage! Nej! Kom nu hjem! Nok! Kom videre! Kom! Vi skal ikke sidde stille, når vi mister boldene. Godt returløb, Ansel. Sådan! Hele vejen rundt. Få nu de returløb på, når vi mister den. Kom på den her ud. Hurtigere, det går hurtigere. Kom, syg dig. Kend først gang. Det er som om, de har kørt olie heroppe. Abi, kom, støt Abi, kom op. Aggressivt, ven, kom. Kom, Martin. Skub i ryggen, dommer. Kom på plads, kæderne sammen! Herude også. Op og Der er en lille frispark der. Godt, Gerni. Rasmus, du har sagt ja til ikke mere med spise i aften. Nej. Er det? Ja. Det kan du godt, Rasmus. Så må man ikke bare lige være over, men det skal være lige. Yes, kom bare op og første gang. Ja, fint kendt, mand. Ans. Kom med op, Abu. mere fart møde bolden, så kommer det meget langt. Der er der åbent der, hvor der er toiletter, ikke også? Det er bange for, at der ikke er. Nej. Ved du, hvor der er toiletter? Ja, det er lagt. Det kan være, at det bliver små under skiver, men jeg snakker hvad med sådan noget. Jeg tror faktisk, Så har det jo ikke nogen. godt kendt. Fint, Martin, Kom fint. hjem! Kom nu hjem, der kommer! Kom de sidste par minutter ud! Jeg fatter det jo ikke. Så står det jo ikke. Jeg så det også. Ja, jeg har set det. Og det er klasse, Lok! Kom, aggressiv, mand, kom! Kom, Abi! Så er det
Sigurd igen. Sæt ham nu, mand. Kom hjem! Kom nu! Midte. Op, og så må du ind og hjælpe, Opper. Kom nu ind og hjælp dig. Kom Så må du ind og hjælpe, Opper. Skub ned, mand. Ned forbi bolden. Godt op, mand! Hvor er det klasse op, mand! Du er så liderlig. Vi siger lige beep til de mindreårige, der er til stede. Ja, det er lige mig, når bare en af dem. For man ikke ellers siger hej til træneren. Flokken skal helst være sammen. Jeg har alle sammen, og ingen må gå. Det er ikke fordi. Og det kan også være, hvis der er... Altså, det kan også være, hvis der er... Og det er jo kæresten. Hvis resten går, eller hvis du går. Nå ja, okay. Jeg ruller nu. Så er der pause. Ja, jeg kan komme. Ja, jeg er til stemme her. Jørgen skal til under der.